What's up? Hej folkens, og velkommen til den her video. I denne video skal vi lave Iceboxing Challenge, og vi har Jonas i baggrunden. Hello. Så ja, lad os bare komme til det. Vi ses udenfor. Så er vi udenfor, og så skal Jonas til at lave Iceboxing Challenge. Så ja. Hej, så er vi tilbage, og så er det min tur. Ja, lad os. Det er to. No. Ja, 3, 2, 1. Det så ud til at være sjovt. Nej. Det var så den video, og ja, det var ret skægt. Ja. Jeg har bare sagt skægt Det for var jer. koldt. Ja. Kom lige med. Jeg hader dig. Ja, vi Det ses, ser og godt jeg ud. håber, I vil like den og Nej, subscribe. lad være. Hvorfor? Okay. Ja.